Velkommen til endnu en Division Rivals Rewards video her på Enjoy Sports YouTube kanal. Hvis I lige er faldet over den her video og tænker Sly, eller I tænker, hey Marker, er det ikke dig der er Sly FIFA? Og så tænker I, jo det er det sgu nok, og det er det nemlig. Der er en link i beskrivelsen til en forklaringsvideo, hvor jeg forklarer hvorfor jeg faktisk ikke kan vende tilbage til min Sly FIFA kanal endnu. Jeg kommer til at gøre det i fremtiden, og jeg ved godt det lyder mærkeligt at sige, at jeg ikke kan vende tilbage til den, men sådan ligger det altså lige nu, og det er super ærgerligt, men nu er jeg her. Og hvis I ser den video, så får I en forklaring på det hele. I får også en forklaring på, hvorfor jeg er her. Og det er faktisk super spændende alt sammen. Så se den, der er en link i beskrivelsen. Jeg har også begyndt at streame næsten hver dag. Der er også et link i beskrivelsen til vores Twitch selvfølgelig. Og selvfølgelig nu vi er i gang, så må I meget gerne trykke på subscribe, hvis I ikke følger den her kanal allerede. Og smid et like og en kommentar på, hvor I skriver, hvad I har fået i jeres Division Rivals Rewards. Jeg vil meget gerne høre det. Men inden vi åbner dem, inden vi ser dem, inden vi claimer dem, så tænker jeg lige, at vi skal have et kig på mit hold. Det her det er faktisk ikke mit hold. Det var et hold, jeg lavede for sjov i går, fordi jeg har packet 88 rated Navas. Jeg har faktisk også packet 86 Matuidi i det der Champions League kort halløj. Så jeg tænkte, jeg kunne prøve at lave et La Liga rotationshold nu, når jeg havde Navas og sådan noget. Men, men det her, det er faktisk mit hold. Det er det hold, jeg kører Division Rivals med. Jeg startede den her uge i 5. division. Jeg rykkede op i 4. division, men jeg mener kun, at den division, man starter ugen i, det er den division, man får rewards fra, selvom man rykker op, mener jeg. Jeg har købt Eriksen. Han er fantastisk for mig, som I kan se. 12 kampe spillet, 9 mål, 9 assist. Fred, Lingard, Dembélé og hele forsvarskæden har jeg haft et stykke tid. Jeg pakker også Aurier, 15 kampe med ham. Robertson har jeg også pakket 38 kampe med ham, og så har jeg købt Van Dijk for 23 kampe siden, som vi kan se, et mål. Davinson Sanchez har spillet 88 kampe for mig, ham har jeg haft længe. Og jeg er blevet lidt i tvivl om jeg skulle prøve Fabinho i stedet for Moussa Dembélé faktisk, men han er god Dembélé, eller Fernandinho måske. Og her, jeg har kun prøvet dem i én kamp, men er du galt, hvor de spillede godt, Gabriel Jesus og Firmino. Det var Gaming Willy over på min stream, der sagde, prøv de to. Gabriel Jesus, 1 kamp spillet, 3 mål. Firmino, 1 kamp spillet, 1 mål, 2 assist. Det er altså et virkelig godt makkerpar, i hvert fald i den ene kamp. Og Eriksen kan jeg varmt anbefale. Hvis I tænker over hvis jeg har en del coins i jeres klub, og I tænker over en god midtbanespiller, køb Eriksen, for han er vanvittig. Det er så vigtigt, at han har den der 5-stjernes svagfod, fordi lige så snart han har en åben chance, så er det bare bank til den, eller finesse den, lige meget hvad ben der er. 9 mål, 9 assist, som I kan se i 12 kamp. Det er altså udmærket, og de kampe, det er kun online. Jeg har ikke spillet nogen singleplayer kamp, squadballs-kamp med Eriksen. Så det er fandeme vildt, undskyld jeg banner. Men Division Rivals Rewards, lad os gøre det. Jeg mener, jeg slutter i rang 2. Og det ligner det også, det er det her. Jeg tænker altså igen, at jeg tager mulighed 3. Den, der kan handles. For selvom det kunne være fedt med double up, men de kan ikke handles. Og der er 44.000 coins, det er sådan lidt, det er fedt med 44.000, men der er bare mulighed for at pakke noget fedt. Det er en 50k pakke, en 35k pakke, og så 130 Foot Champions point. Bum, lad os tage den. Og jeg er allerede kvalet til, Weekend League. Jeg tror allerede, at jeg har... lad os prøve at se, om man ikke kan se pointene. Kan jeg ikke se pointene et eller andet sted? Lad os lige prøve at se. Okay, jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke kan se mine point, men jeg mener allerede, at jeg har 700 et eller andet for Champions point igen. Lad os prøve at se, jeg er i division 4, så præmierne burde være opdateret nu. Lad os lige prøve at se. Jeg er 50.000 coins. Premium Jumbo guldpakke. Og en pakke med sjældne spillere. Okay, er det ikke lidt dårligere end 5. divisions? Eller er det bare mig? Nå, nej, vent lige. Lol, jeg var på... Nej, prøv lige at vente lidt. I don't get it. 2 Premium Jumbo guldpakker. Eller 2 Mega Packs. Mulighed 2 pakker med sjældne spillere. Og en Premium Jumbo guldpakke. Hvorfor føler jeg, at de her rewards ikke var lige så gode, som dem vi lige har fået? Megapakke og en pakke med sjældne spillere. Jeg ved om det er en 100k pakke eller en 50k pakke det der. Hvorfor står der flere præmier? Nå, never mind. Vi skal åbne de her packs. Jeg håber fandme det bliver godt. Selvfølgelig 19 timer til Weekend League. Jeg kommer til at streame det hen over weekenden, selvfølgelig på Twitch, så husk at følg. Men en pakke med sjældne spillere, 50k pack og en mega pack. Vi starter med mega packen. Kom nu mand, bare en board. Det er det vigtigste. Lad os se hvad vi får. Det er ikke nogen 86 plus, men et board. Please, please, please. Wow. Au. Og det er selvfølgelig en målmand. Wow. Sirigu. Ikke godt. Det er virkelig ikke godt. Det starter rigtig, rigtig dårligt. Bakayoko, Oxlade, Chamberlain. Det er faktisk udmærket, fordi at jeg mener, at Liverpool-spillere går for en hel del lige nu. På grund af den der Liverpool SBC-halløj. Hvad er det, de hedder?
de der UEFA-nøglekampe, eller hvad det er. De faldet lidt. Jeg kan huske, at jeg havde nogle Liverpool-spillere i klubben, jeg solgte for 8-9.000. Men Oxlade-Chamberlain, han har faktisk rigtig godt midtbanekort. Jeg tror bare, jeg gemmer ham i klubben. Lad os se, er der ellers noget, der går for noget? Jeg overgår ikke til at tjekke det. Måske Bartstuber faktisk. Nej, det er ikke voldsomt meget. Ikke lige den bedste 35k pack. Jeg havde godt nok hovedet på en board, men sådan er det. Det er gratis packs for at spille spillet, så man kan ikke rigtig klage. Det gemmer alle i klubben. Kviksælger det der 50k pakken. Come on, mand. Her der skal vi mindst have en board. Please giv mig noget godt EA. En 86 walkout, please. Det er det ikke. Wow, bare en board. Bare en board, bare en board. Det er board. Kom så. Pjerne Tjeko. 85. 85, det er okay. Der kan godt være noget ekstra godt i den her pack. 85, det er okay. Det er ærgerligt, at jeg ikke får en 86 plus. Jeg har godt nok svært ved at ramme de der 86 plus walkouts. Lad os se, hvad der ellers er. Jonas, Savic. Let's go, Van Dijk. Sådan, drenge. Sådan, hvor var det godt, at jeg tog de tradable rewards. 100k lige her. Mere end 100k. Sådan, mand. Ej, hvor lækkert. Prøv at tænke, hvis jeg havde taget coins, så det havde været nogle 40.000. Her, der har tjent det dobbelte. Wow, hvor er det godt. Ej, mand, at det er Tjeko, der popper op, og ikke Van Dijk. Det er lidt vildt. Sådan. Lækker pack. Ej, hvor er jeg glad. Sådan. 100.000 coins lige der. Hvor er det fedt. Hvor er det godt. Okay, det var lækkert, det der. 100k, lad os se, hvad der ellers, om der ellers er noget, der går for noget. Sissoko, han har også et rigtig godt kort, faktisk, til midtbanen. Så vi på, jamen, det er jo lækkert, det her. Det er jo så godt, at jeg tog de tradable rewards, hvor det er lækkert. Sådan, mand. 100.000 coins lige der. Yes, hvor er det godt. Hvor er det så lækkert, at Van Dijk er i pakken. Men hvor er det vildt, at det ikke er ham, der popper frem. Men det er rent faktisk, at Tjeko, der popper frem, men jeg er bare lykkelig over det her. Hvor er det godt. Hvor er det seriøst godt. Lad mig høre, hvad I har fået i jeres Division Rivals Rewards den her uge. Jeg er godt nok tilfreds med mine. Van Dijk, han reddede lige de her rewards. Havde Van Dijk ikke været der, og havde der bare været, lad os sige, en eller anden 80 rated, så havde det godt nok set skidt ud, må jeg sige. Men Van Dijk er der 100.000 mindst i den her pack. Der er nok 115.000, så med 35k packen er der nok omkring de 130.000 coins for at spille Division Rivals Rewards. Hvor er det fedt, at jeg tog de tradable. Jeg er så glad for det her. Jeg er simpelthen så glad for det her. Hvor er det fedt. Lad mig høre i kommentarerne, hvad I har packet. Men tusind tak, fordi I så med på den her video. Husk at subscribe. Husk at følge vores Twitch og alt det der er link i beskrivelsen. Husk at se den forklaringsvideo, hvis I ikke ved, hvorfor jeg er her endnu. Men ja, tusind tak, fordi I så med på den her video, gutter. Vi ses.